Goddag og velkommen. Det er sæson 4, afsnit nummer 4. Du er rejsen. Det her er et afsnit, som jeg har glædet mig rigtig meget til. Det siger jeg næsten hver gang. Det gør jeg faktisk ikke hver gang. Det er kun, hvis jeg sådan ægte har glædet mig. Du har ægte glædet dig ægte, nu. Fordi at i dag skal vi finde ud af opskriften for, hvordan man bliver lykkelig og glad. Nå. Og jeg føler, at du er den person i Danmark, som har opskriften. Men det kommer vi til at snakke om sådan lidt længere hen. Ikke? I dag til alle lytterne har vi den 25-årige cykelsille, Cecilie Uttrup. Og hun er blandt verdens bedste cykelryttere. Læg mærke til, at jeg ikke sagde kvindelig. Det kan jeg godt lide. Jamen, det kan jeg rigtig godt lide. Men det sagde jeg alligevel. Men det får bonus. Ja. Danmarks bedste grin og dejligste humør. Men vejen hertil har ikke altid været nem, og den har i hvert fald været lang til at komme op til at blive elite og blive profi. Og der var nogen, der sagde til dig, at din drøm måske var lidt umulig, men du blev ved med at kæmpe. Forstår du? Er det ikke en sindssyg intro? Jo! Let's go! Ja, tak. Hvad hedder det? Cecilie? Ja. Velkommen til. Tak. Og tak, fordi jeg måtte komme. Ja. Det er mig, der takker, fordi at det her interview blev faktisk lukket for lang tid siden. Hvilket må betyde, at du har sådan en rimelig heftig kalender. Ja, og måske også fordi, at jeg ikke så tit er i Danmark. Mm-hmm. Så, men når jeg er, så har jeg heldigvis en god manager. Hun har en styr på min kalender. Ja, der bliver booket ind. Bruger du egentlig selv kalender? Altså, jeg har jo på sådan telefon og sådan noget, men jeg synes jo, det er så fedt altså, at have sådan gammeldags, du ved... Bog, ja. Altså, ligesom i den her, jeg har her. Ja, det synes jeg er cool. Mm. For det synes jeg ikke, der er så mange, der har. Men I like it. Ja. Det er fedt. Jeg bruger den bare ikke som kalender. Jeg bruger den som sådan en notesbog. Men, men det er nice. Old school ting, ikke? Nede på papir og sådan noget. Jo, altså man kan godt savne det lidt, ikke? At have sådan gammeldags ting i hånden og læse en bog og sådan noget. Det med at have ting. Helt klart. Fordi alt er på... Altså teknik er altså på computeren eller på telefonen og sådan noget. Helt klart. Hvilket også gør det nemt, men der er også lidt lækkert at have noget i hånden. Er det ikke rigtigt? Uden tvivl. Når man skriver noter, er det rigtig godt. Det er sådan, jeg har sådan en rigtig grim håndskrift på så meget lort, jeg har skrevet her. Ja. Ser rigtig grimt ud. Det er mere tegninger, du. Mange af de her ting, ikke, er faktisk blevet nogle af mine største projekter, så... Nå. Det er ret sygt. Det er godt, det er rigtigt. Forstår du? Cykelsille. Ja, det er du mig. Du er fra Herlev. Yes. Ja. Og jeg er opvokset i Bagsvær, så jeg kender meget til Herlev. Okay. Min gode forretningspartner plejer at bo i Herlev, så jeg har været rigtig meget i Herlev. Er du så noget ved bymidten og sådan noget, eller torvet, eller hvor er vi henne? Jo, men så meget er jeg heller ikke i Herlev. Nej, altså, men der er du dengang. Hvor gammel var du? Jeg blev født på Frederiksberg. Ja, altså, men det var et år af mit liv, så det kan jeg ikke huske. Nej. Og så flyttede vi så til Herlev, og der så det er hele min opvækst i Herlev. Okay. Så jo, det var, men der hang vi nok ud på skolen og i bymidten og sådan noget der. Men hvad er dine bedste minder derfra? Er du ligesom mig, der ikke kan huske så meget fra din barndom? Ja, det er jeg nok. Jeg ved ikke, hvorfor er det, man ikke kan det? Nej, det ved jeg ikke, men jeg kan huske meget sådan skolerelateret og sådan noget, altså, da jeg gik i folkeskolen. Mm. Det kan godt være, det er selektiv hukommelse. Ja. Vil du høre noget sygt? Ja, det vil jeg rigtig gerne. Det er rigtig sådan personligt og sådan noget, men man plejer jo at sige, at hvis man har oplevet nogle lidt dårlige ting, så har man tendens til selektivt ikke at huske så meget. Det er da godt. Det er godt, ja. Jamen, det er da godt, at det man ikke kan huske 100%, det. Men vi vil da huske de gode ting, er det ikke rigtigt? Jo, selvfølgelig. Ja. Selvfølgelig. Men jeg ved det ikke. Men det må vi lige finde ud af meget af dig, hvorfor vi ikke kan huske så meget fra vores barndom. Nej, det kan jeg heller ikke. Jamen, det finder vi ud af. Men de gode tider, det var på skolen? Ja. Hvad lavede du der? Jeg kan huske, at sådan... Var du sådan, der gik op i skolen, eller var du bare sådan, nej, jeg skulle bare fyre krudt af? Nej. Jeg gik op i det. Ja. Helt vildt. Men jeg tror også altid, jeg har været sådan perfektionist, og altid gået virkelig meget op i alt det, jeg laver. Og der er aldrig noget, der bliver gjort halvt. Så skolen gik jeg rigtig meget op i. Men jeg tror også nogle gange, så kan jeg huske efter skole, og sådan, og så spillede vi sådan bold op. Eller kender du det, mur? Det kan jeg huske, vi spillede meget. Så det er egentlig også nogle gode ting. Det kan jeg da godt huske. Det var skæg og ballade. Så allerede fra en ung alder var det bare sådan lidt, at hvis du går ind i noget, så skulle du bare, altså... Lad du mærke til, hvad du gjorde, da du sagde det. Det gjorde du sådan... med stolt bryst frem, ikke? Det betød meget for dig, det du sagde. Nå. Du var sådan meget atypisk dansk, fuck jantelov. Du var sådan, når jeg går ind i noget, og du var topseriøs og kiggede mig i øjnene, gjorde sådan... Jamen, det gør jeg. Altså, hvor kommer det fra, tror du?
Godt spørgsmål. Jeg har altid været ambitiøs med alt det, jeg laver. Jeg ved ikke, om det er den, altså, fordi den måde, jeg er opdraget på, eller fordi mine forældre også har været ambitiøse. Hvad laver dine forældre? De er begge to aktuarer. Det er noget med, at nu har jeg haft Pernille herinde, Pernille Blume. Og I har jo samme management og sådan noget. Kan det passe, at du vil være elitesvømmer først? Ja, jeg har faktisk også svømmet helt vildt meget. Ja. Altså, fra da jeg var 5-6 år, og så til da jeg var 12 år, tror jeg. Og svømmede også med det, man kaldte førsteholdet. Altså, så, førsteholdet, ja. Førsteholdet, du. Jeg har altid været på fjerdeholdet i fodbold, lad mig sige det sådan, men det er en helt anden snak. Ja, okay, men så er der noget med, at... Er det noget med, at du ikke kunne tåle klor? Ja, men vi fandt aldrig rigtig ud af det. Okay. Altså, så det var sådan, jeg fik det bare dårligt, hver gang jeg var i vandet. Og så var vi jo til lægen og undersøgt her og hist. Mm. Men der var bare ikke noget, om det er derfor. Så bliver det bare lidt træls, når man skal i vandet så meget. Altså fordi, at svømmer, de er altså også rimelige træningsnarkomaner. De er bare i vandet hele tiden. Så, og jeg har altid været sådan sportsinteresseret, så jeg har altid haft lyst til at dyrke min krop. Så måtte jeg jo finde noget andet. Ja. Og så var jeg på jagt, du. Og så, det er faktisk meget sjovt, du siger det. Det er som om, du ved, hvad jeg vil spørge om næste. Ja, Så ved jeg jo, hvad du gør, men det vil jeg ikke tale om lige nu. Nej. Hvad for nogle andre sportsgren var i spil, efter du begyndte at vælge cykling? Det er jo ret interessant, synes jeg, fordi jeg kan forestille mig, at der har været forskellige. Helt vildt meget. Ja, altså, jeg var ret vild med atletik også. Mm. Det tror jeg hvilken slags atletik? Både længdespring og højdespring. Okay. Ja, det synes jeg var ret fedt. Og lavede sådan noget hækkeløb. Det synes jeg var ret cool. Okay. Ja. Prøvede du at gå til det? Og ja, sådan, ja, og det ja, ja, ja. Og her kommer det så også lidt i spil, at de trænere, jeg prøvede forskellige atletikklubber også, fordi jeg synes, det var ret fedt atletik. Men både den ene og den anden klub, da jeg var dernede, de var bare, du ved, træningsmentaliteten, det var sådan lidt... Var det for hygge? Ja, det var for hygge. Mm. Altså, du ved, så kan jeg huske, at vi skulle... Det er sådan noget, der har sådan bidt sig fast. Det var, at vi skulle opvarme, så vi løb nogle omgange rundt. Og så stoppede vi så og satte os ned på en af modderne. Og så var der en anden fyr, som var et trænet fyr. Han blev ved med at løbe rundt og sådan noget. Og så sagde træneren sådan... jeg bliver bare træt af bare at se ham løbe rundt og sådan noget. Og jeg tænkte bare... Det er bare, altså, du ved, sagde han søst? Ja, og du ved, jeg havde bare den der mentalitet sådan, jeg vil løbe med rundt, vi skal sgu da blive bedre, altså hvorfor sidder vi her, og du ved, og når træneren bare ikke har det der drive, og det der med sådan, kom nu, vi skal ud og løbe, sådan det der med sådan, jeg har det fint nok med bare tutte-nutte rundt. Ja, ja, og så var det sådan, så jeg har altid skulle have nogen, der havde noget drive, nogen, der ville noget, kom nu, lad os flytte os, lad os blive det bedste, vi kan blive. Tror du, hvis det havde været mere seriøst, at du så har startet på det i stedet? Ja, det kan snit passe. Ja? Ja. Interessant. Nu bliver det så sygt. Det er jo fucking hjernedødt alligevel, når man tænker over det, at, sådan, at der findes trænere, som er sådan lidt, hvor gammel var du der? Der var jeg vel 13. Jamen, der er du alligevel godt gammel, kan man sige. Det er bare, der bliver snakket rigtig meget om i fodbold, det her med, at det bliver for seriøst i den unge alder. Mm. Det her med, at forældrene ude på sidelinjen er alt for engageret, og træningen er for hård, og der er rigtig mange, der falder fra, fordi det lige pludselig ikke bliver sjovt at spille fodbold. Yeah. Hvor det bliver for seriøst i en alt for ung alder. Og der er jo den her balance, som du siger, at ham her er måske lidt useriøst, og var sådan lidt, det er hygge. Ja. Og så kan det også godt blive for seriøst. Det er der nemlig en stor debat om. Og det er jo rigtig sjovt. I ungdommen, eller i unge tider. Ja, helt sikkert. Men det tror jeg ikke kun er i fodbold. Det er lige så meget til cykling. Jeg tror, det er alle sportsgrene. Det der med, at man skal jo også bevare, at man synes, altså, og specielt som ung, at det skal være sjovt. Altså selvfølgelig skal det være sjovt at gå ud og spille fodbold. Det selvfølgelig skal det være sjovt at gå ud og cykle og sådan noget. Men jeg synes også, at det der drive skal også komme fra de små unger selv. Altså, det skal, selvfølgelig skal det være en god blanding. Altså selvfølgelig skal det være seriøst, men det, jeg synes, det skal komme fra ungerne selv, og ikke nogen, hverken forældre, der står og siger, at de skal gøre det, eller ja. 100%. Cykelsille læser sådan en lokalavis, ikke? Ja. Og så finder ud af, at cykelklubben KCK Herlev. Ja.
har sådan noget, fylder 90 år, og sådan åben hus. Mm. Og hvor gammel er du der? Der er vel, ja, 13-14. 13-14 år. Ja. Og du beslutter dig at tage dig ned. Ja. Det synes jeg er helt hjernedødt, fordi at, altså, hvordan gør man bare det? Var du ikke nervøs? Altså, jeg kan fortælle dig, at jeg er 32 nu, ikke? Jeg som 30-årig skal begynde i en ny fodboldklub. Mm. Altså, jeg er måske en af de mennesker, som folk ser som den mindst generede, mindst nervøse, kan stå på en scene foran 15.000 mennesker og være host, whatever, og lave det her, eller være på tv, gøre alle de her forskellige ting. Jeg er 30, jeg skal til fodboldtræning. Jeg er nervøs, sådan, du ved, sådan, ja. Tænker sådan, okay, kan de overhovedet lide mig, nogle af de her drenge, der er her, og du, de er alle sammen plus 30, og sådan noget, sådan lidt shit, du ved, og du er bare sådan 13-14, du læser bare det der sådan, nå, nu skal jeg bare derned, eller hvad? Ja. Eller er der tanker, eller er det forældrene, der ligesom skubber dig lidt derned, eller? Nej, altså, jeg tror, det var sikkert mine forældre, der fandt det der i Herlebladet, ja. men jeg kunne bare mærke, at jeg fandt ikke nogen sport, der rigtig klikkede, vel? Og så sagde de, nå, men prøv at sige, at vi kan jo tage ned i den her cykelklub, den er 90 års fødselsdag, de byder folk velkommen, sådan, nå, ja, yeah, why not? Er det og rigtigt? Så, ja, så tog jeg ikke, når du er dernede, eller før du skal dernede, sådan et, nye mennesker, eller dit? Overhovedet ikke. Wow. Nej. Jeg husker det i hvert fald ikke. Nej, du var fuld hammer lige ude. Ja, og det var også mega cool, det var mega chilled. Altså, vi tog der ned og snakkede lidt, og det der er sjovt, men det er jo en anden sjov historie, det er, at den har ikke sådan rigtig nogen sammenhæng, men du ved, jeg kan huske, vi tager der ned så, og jeg kan huske det møde, altså jeg kan huske, vi kommer ind i cykelklubben, og jeg kan huske, at jeg så møder min træner, som er den mand, som jeg stadig snakker med i dag, som jeg kalder min bonusfar, fordi vi har så tæt et forhold, og okay. Vi snakker så meget. Hvad hedder han? Han hedder René Lynge. Okay. Og jeg kan huske, at jeg møder ham, og han står med en ostemad i hånden, og han lugter af ost. Du kender godt, når du møder folk, og sådan, hej. Og så er sådan rigtig osteånden. Og jeg kan huske, han har kender sådan, kun den der lager kaffeånd. Den er høj, den er hæftig. Ej, men sådan rigtig ost. Ja. Du ved, sådan rigtig. Kan du godt lide ost? Mm-hmm. Kan du det? Mm-hmm. Sådan rigtig klam. Men jeg kan ikke lide osteånden. Nej. men det mødte jeg med. Og jeg kan stadig huske den dag i dag. Han havde sådan en rigtig. Men han er simpelthen en fantastisk fætter. Og hvad sker der der? Du husker det der møde? Ja. Ja. Jeg kan bare huske, at jeg blev taget sygt godt imod. Ja. Altså helt vildt. Og jeg kan huske, at de var sådan. Og formanden kom også derhen, og han var sådan, ja, vil du gerne cykle? Så du kan bare låne en cykel. Du kan låne en cykelsko. Prøv at komme. Så tog de med i næsten secret room, og sådan, hvor man sådan skulle have alle mulige ting. Og sådan. Jeg synes, det var mega fedt. Alle mulige ting? Ja, altså du ved, cykelhjelm. Ja, okay. Altså, det, altså stille og roligt. Stille og roligt. Secret room. Ja. Så kan jeg huske, at formanden også tog mig med til cykelløbene. Altså sådan, og sagde sådan, her, der er man i en startboks, og du ved, her, der står de med flag, og det er fordi, de skal vise den vej, I skal køre, og sådan noget. Så synes jeg, det var, jeg stod bare, wow. Nej, det er så sejt, mand. Det er vildt. Altså, jeg synes bare, det var så fedt. Altså. Yeah. Men også, at han gad bruge en lørdag og en søndag på at tage mig med ud, og sådan guide mig ind. Sådan gør man, og sådan noget. Jeg synes bare, det var så fedt. Men har du altid cyklet meget? Altså sådan. Nej, overhovedet ikke. Altså, det er heller ikke, jeg havde det. Jeg synes, det var fucking hårdt. Nu synes jeg godt løbe og slår, ikke med cykler. Jeg synes, det var nogle andre muskler, man brugte. Ja. Men jeg også, du ved, chakale cykler, ikke? Man plejer altid at sige, det er danskerne, der cykler, du ved, ikke? Det var sådan, det er chakale, de cykler ikke, du ved. Det gør ikke altid. Du var selv tror, at danskerne cykler, og chakale skal altid prøve at få en BMW, når de er 18 år, ikke? Du ved, men ja. Jeg skulle bare ikke have BMW, men det er lidt for chakalt. Ja. Ja. Men hvad så? Så du har aldrig sådan rigtig cyklet? Sådan, du. Nej. Er du altid blevet kørt i skole? Nej, jeg cyklede, men der var jo kun en kilometer til skole. Okay. Så det var, men jeg kørte på cykelskolen, men jeg har lige sådan tænkt, jeg skal være cykelrytter. Nej. Altså, men man er altid glad, når man cykler. Helt vildt. Især hvis det er el. Nej, man skal sgu da kunne mærke, at man lever. Det er det, der er fedt. Dig. Ja. Ej, men jeg elsker. Det er, fordi jeg har haft elcykel, ikke? Altså, det er ligesom en cheat code i GTA. Jo. Igennem København med elcykel. Ja. Altså, du kommer hurtigere frem end en Porsche, hvis det skulle være. Altså, det gør du. Ja. Så tager du også lige nogle af de røde og sådan noget. Men, ja, nej. Men nej, det er ikke smart. Nej, jeg tager fisk på det. Jeg har opfordret rigtig sådan noget nej, der. Nej, nej. Ej, hvad siger du? Men det er da meget smart, at man kan komme hurtigere afsted på en cykel.
Altså København er bare bygget til cykel. Ja. Det er det. Ja. Altså det er helt, især hvis du har kræfterne til det. Ej, det har du også. Det er sjovt, jeg har rigtig stor lår, så du er rigtig ved at spille fodbold og sådan noget, men det er nogle andre muskler, man bruger. Hvad er det for nogle muskler, man bruger, når man cykler? Det er lårmusklerne, det er lægmusklerne. Det må være baglåret. Jamen, det er det hele. Det er det hele. Der er jo ikke, kun én muskler. Nej, fordi mit forlår er rimelig stærk. Mit baglår er slap. Er svag. Ja, også min læg. Er du styrketræningscenter? Nej, umuligt. Ligner en, der er styrketræner. Nej, men det kan du være, du skal bruge det. Hørte du? Og det var sådan, nej. Du skal sige ja. Nej, det gav jeg ikke. Jeg fucker dig lidt op. Jeg må ikke mor sige til, at jeg ikke må lyve. Ja, lad os tage den her trøje på, jeg skulle lige nej, du sagde lige til, at starte med, det er bomben, du gemmer dig ind. Ja, det er det faktisk også. Det, Den er blevet lidt hæftig. Til gengæld har vi tabt 3 kilo, ikke? Jo, du var paddeltennis vejen frem. Det var det, du kendte ikke sporten, men det er en helt anden side af sagen. Yeah. Ja. Men når du cykler, så er man meget glad. Det har jeg lagt mærke til, man er meget glad. Ja. Hvorfor tror du det egentlig det? Sådan med musikører, når man cykler, man er sådan frisk luft. Og sagt til min redaktør, han cykler rigtig meget. Altså nogle gange cykler han fra det ene sted til det andet. Tænker, hvordan kan du overhovedet cykle de der kilometer? Men, Jamen, det er jo præcis som du siger, man er ude i den friske luft. Mm. Man ser noget nyt hele tiden. Altså specielt også, hvis man cykler med venner eller sådan. Mm. Så kan man jo også ligge og snakke lidt. Ja. Og sådan. Jeg synes, det er en fed måde at få motion på. Men når du så cykler almindeligt... Så er det jo lidt snyd for de andre cyklister, tænker jeg på når vejen. Når du er på sådan en citybike. Ja, bare sådan i København. Det. Nej, det hader jeg. Ja. Det bryder mig ikke om. Så når du cykler, cykler du altid på din prof-cykel. Yes. Ikke på damecyklen, den der, hvor at... Nej. Hvilket jeg faktisk bedst kan lide at cykle på. For så skal du ikke over med ben og sådan noget. Jeg er sådan lidt klodset. Så jeg cykler altid damecykel med kurv foran og sådan noget. Åh, det er hyggeligt nok. Ja. Det er det bedste. Ja. Men det, jeg kan bryde mig bare ikke om. Nej. Nej. Nå, hvornår har du så sidst cyklet på en almindelig cykel? Det tror jeg er lang tid siden. Men nogle gange så gør jeg det, hvis jeg sådan... Jeg bor i Spanien. Ja. Så hvis jeg skal ud og købe ind og sådan noget, så har jeg en citybike. Okay. Så kører jeg det. Så er det ikke sådan noget med, at hver gang du cykler, så hopper du lige op på den pro for bare flyver? Jo, jeg kan meget godt lide at hoppe op på den pro. Ja. Men derfor, jeg ikke bryder mig om citybike, det er fordi, det går så langsomt. Altså, du ved, den er så tung. Altså, du ved, og man føler sig... Man kommer bare ikke fremad. Ja. Har du prøvet at køre på en racercykel? Nej, det har jeg faktisk ikke. Nej, men det skulle du prøve, fordi det er en ny oplevelse. Er det der? Ja, fordi jeg kan godt forstå, hvis man kun har prøvet citybike, så man bare ikke kommer fremad. Det er også kedeligt. Hvor bor du egentlig i Spanien? I Girona. Så okay, Girona. Ja, den kender du ja, godt. Ja, der er en fodboldklub der. Er det rigtigt? Mm. Nej, hvor sjovt. Mm. Nå, men hvad ligger det egentlig tæt på? Altså sådan bymæssigt? 100 km fra Barcelona. Fra Barcelona, okay. Mm. Og der er mange bjerge og sådan noget, eller hvad? Selv roligt. Ja. Det er en super hyggelig by. Altså sådan super hyggelig, og det er rigtig godt altså, at være cykelrute, for der er masser af godt terræn. Mm. Masser af fede veje. Og godt altså vejr. Og hvor lang tid har du boet der nu? Lidt over et år. Har du lært spansk? Nej, jeg ville ønske, at jeg kunne sige til dig, at jeg bare kunne spansk. Vi taler jo ikke engelsk, ja. Nej. Altså, de, jeg vil sige, det er sådan en okay international by. Ja. Så de kan godt engelsk. Måske... Hvad får du tiden til at gå med dernede, så når du ikke træner? Jeg lever jo tit livet sådan i en kuffert. Altså, så ender ud med den til cykelløb og sådan noget, og så træner man og sådan noget. Så jeg synes aldrig, at jeg sådan er det samme sted i særlig lang tid. Og hvis jeg så er nogle uger i Girona, hvor man skal træne og sådan noget, så er det jo bare sådan livet med træning, og så er der en masse, jeg kender en masse, der bor i byen og sådan. Vi er også en lille dansker mafia dernede, okay. Altså på sådan 15-20 danskere cykelrutter. Okay. Har I så fået åbnet en bager endnu med dansk spandau? Nej, og sådan noget? Nej, det har vi ikke endnu. Det kan være en idé. Ja, elsker danskerne jo, når de tager til Spanien, så åbner de altid det. Men omvendt så nyder vi jo så også det der er spansk, og det er også lækkert. Altså sådan, og sådan opleve Spanien, jo, men og det er jo, med tapas, og med alt det Spanien har. Men det er jo ret sjovt, i Danmark siger vi altid, at vi skal huske at integrere os i Danmark, når vi kommer ud fra jer. Men i Danmark, når danskerne tager til Spanien, så integrerer de sig ikke. Nej. Så laver de, lad os få så meget dansk og overhovedet muligt. Ikke? Det er sådan, bare lige til lytterne derude, den er ret sjov. Men okay. Min næste spørgsmål går egentlig ud på, at altså sådan, hvis du skulle forklare mig,
hvad er det for nogle ting, der er de vildeste ting ved cykling, som der ikke er ved andre sportsgrene? Hvad vil det så være? Sådan nogle ting, man måske ikke lige tænker over. Cykling indeholder jo så meget. Altså, jeg synes, at derfor cykling er så fedt. Det er jo fordi, at der er så mange elementer i det. Altså, man skal både for at være en dygtig cykelrytter, så skal du selvfølgelig have trænet meget og være stærk fysisk. Men du skal lige så meget sådan, kunne tænke over det taktiske spil. Hvornår skal jeg angribe? Hvem går nu afsted? Skal vi have en rytter med? Fordi man er jo kører cykel på et hold. Og så også det tekniske, at du skal også være dygtig til at på nedkørsler og skære sving og sådan. Det har bare så mange facetter, og det kan jeg godt lide ved cykling. Okay. Vil du så sige, at hvis du skal dele det op i procent, der ikke også, når folk er ved at give op, hvor meget er det fysisk, hvor meget er det psykisk? Fordi at jeg ved nogle gange, når jeg var ude at cykle, for eksempel, jeg bare sådan ved at give op, så er det for, at det er psykisk. Det er næsten aldrig fysisk, at man giver op. Du sagde, at det også var fysisk, fordi ja, du var stående. Ja, men det er jo bare heroppe. Nå, det er deroppe. Ja, ja. Jamen se selv, så har du masser at træde med. Din lår kan jo godt køre. Ja, ja, men det er jo derfor, jeg spørger dig jo. Ja. Hvad siger du til det? Altså, jeg vil sige, cykling er dog også en af de hårdeste sådan, sportsgrene, hvis vi skal snakke fysikken. Der altså, man træner meget. Der kom det, der var specielt ved det jo. Jamen, skal træne meget, men for at cykle et par kilometer, der skal man jo ikke have den helt store fysik. Nej, men jeg tænker bare mere over det her med at snakke også med Pernille om det, fordi at det er sjovt, for der er mange, der tror, at det er fysikken, man giver op på. Og jo flere og flere atleter, jeg taler med, så finder man ud af, at det faktisk psykologisk, altså psykisk kan man lige pludselig tage den lidt længere, og man giver også nogle gange op på grund af, at man giver op psykisk. Men tænker du på atleter, sådan, hvorfor et atleter giver op, eller hvorfor bare du giver generelt, op, når du skal ned til bæren? Generelt. Okay. Generelt kan kroppen så meget mere end hvad man egentlig helt tror, den kan. 100, ja, ja. Helt 100. Altså, det er ret vildt, fordi at hvis man vil det oven i hovedet, så tror jeg, at man kan flytte bjerg. Ja, ja. Det kan du. Du kan i hvert fald cykle rundt om den. Ja. Men har du ikke prøvet nogle gange, hvor du er kommet til sådan et punkt, hvor du var sådan, okay, der overvandt du ligesom den der fuck, du overvandt den, og så gik du bare i mode. Går du ikke i sådan et mode, når du cykler sådan et? Jo, og specielt okay, når man kører enkeltstarter. Ja. Altså, fordi når du kører linjeløb og sådan noget, så er man jo i en gruppe og sådan noget, medmindre man angriber, så er man solo. Men enkeltstarter, der er det jo kun dig og cyklen, og så er det bare derude. Og der skal man, synes jeg, virkelig gå ind i en boble. Altså, hvor man sådan, bare skal fokusere på at få den cykel afsted hurtigst som muligt, og træde hårdere i pedalerne. Og hvad siger du så til dig selv, når du cykler der? Og der er mange ting, men det skal... der er mange ting. Men det skal gå hurtigt. Altså, det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg sådan har nogle specielle sådan, ting, jeg siger, men det... Men det er jo ret sjovt, for du er meget sådan glad og hyggelig som menneske, og sådan, og sådan, du tænker, der er jo den her anden side af dig, som er sådan... Og den er benhård. Når jeg cykler, så... krigsmaling på, og så er vi i kamp. Altså, der er man jo en anden. Der er man jo ikke sådan hyggehej, så vel? Nej, nej. Der er man jo mere, altså, der kan man jo dræbe næsten, ikke? Ja. Altså, du ved, der er man i killer mode. Hvordan tønder du den knap oven? Det er nogle gange også lidt svært, men... Er det det? Ja, altså at være inde i sådan den helt rigtige mode. Jeg synes også, at det er derfor, at enkeltstart, synes jeg, altså, det er sådan et masterpiece, hvis man kan det, fordi at... Og det der med at komme ind i en boks, hvor du kun skal acceptere smerte. Altså sådan, fordi du ved, det kommer til at gøre fucking ondt. Og du skal bare presse det til, at det skal gøre mere ondt, end det i forvejen gør. Ja, det synes jeg er ret spændende. Og hvor meget træner du? Altså måske et gennemsnit på en 20 timer om ugen på cyklen, ikke? 20 på cyklen? Ja. Og så... Og så kan det variere. Nogle gange er det 15 timer om ugen, hvis det er let uger. Nogle gange er det 25. Eller... Og hvad med sådan noget fysisk træning og sådan noget? Ja, altså jeg laver sådan en core, altså for mave og ryggen og sådan noget. Det laver jeg. Okay. Ja. Wow. Nu skal du fortælle mig to ting. En side af det er som seer, hvor man godt kan være sådan lidt farvet og være sådan lidt, hvorfor skal jeg se cykling? Du ved, det er jo bare nogen, der cykler, og det ligner det samme, og man cykler bare rundt, og der sker ikke noget. Hvor, jo, nogle gange så crasher de og sådan noget, du ved. Men
til sådan, ja, der bliver du sur, hva? Man kan se, at tungen kommer ud og sådan, åh, nu skal jeg fortælle dig noget, ikke? Og han er jo en kæmpe cykelfan herovre, ikke? Jeg har set Tour de France, når jeg var yngre, men du, da jeg kom lidt længere frem, så var jeg sådan lidt, der er måske nogle andre sport, der, altså, jeg har jo set fodbold hele mit liv, men nu er jeg begyndt nogle gange at se paddle i stedet for. Det er jo det her med, at i den her tid, vi lever i, der bliver vi eksponeret for så mange ting. Altså, alt er mod hinanden. Altså, PlayStation er mod sport, sport er mod computerspil, whatever, dit dat mod Spotify. Lad os sige, som almindelig menneske, der har du måske 2 timer eller sådan noget om dagen til at underholde dig selv. Mm. Du, hvordan vil du gøre det? Mm. Du, kan du følge mig? Og der vil jeg gerne have salgstalen til dig, til dem, som sidder og tænker, hvorfor skal jeg se nogen, der bare cykler? Og nu siger det på sådan en hård måde, ikke? Hvorfor folk, der bare cykler rundt? Og, ja. Det er fordi, at cykling er jo mega spændende at se på, og specielt er kvindecykling jo spændende at se på. Fordi at vi har jo, altså hvis man skal sammenligne til herrecykling, hvor de tit har nogle lange etaper, 200-250 km og sådan noget, så kan man jo ikke køre fuld skrald. Altså man kan jo ikke køre med gashåndtaget i bund alle de 250 km. Så der kommer et udbrud sted, og jeg kan godt forstå, det synes jeg også selv er lidt kedeligt. Altså hvis det er sådan en Tour de France etape, hvor der kommer et udbrud sted, og der sker jo ikke noget, vel? Man ved jo, der er et udbrud, de kører, og så bliver det hentet. Ja. Og når det bliver hentet, bang! Ja. Det er det, der er spændende. Men det er jo, når det bliver hentet, at så har de 50 km til mål og sådan noget. Og så er det, du ser gerne sådan taget, og så er det så er det angreb i højre venstre og sådan noget. Så bliver det spændende, ikke? Men skal man så måske bare se de sidste? Det er herrecykling. Ja. Kvindecykling. Vi har jo aldrig nogensinde 250 km. Vi har aldrig nogensinde de der lange etaper. Så vi har jo vores maksdistance er 160 km. Så ret hurtigt kan vi jo køre med gashåndtaget i bund. Så er der mere action. Ja. Det er derfor, kvindecykling er så fedt. Fordi det er bare fire from the gun. Bum, bum, bum. Og så er der bare angreb. Og så det er det taktiske spil, der er fedt at se. Det er, når det bliver hentet, og du ved sådan, de lider, og kan hun holde den? Og man holder med hende. Scenarios, altså sådan, hvordan det ser ud? Altså sådan, ser man det også på grund af det? Altså ser man da også sådan, det er flot, og der er bjerg, og du ved. Det må du sige. Det ved jeg ikke. Synes du det? Jeg synes, der måske er ret interessant. Ja, men det kan det godt være. Jeg tror ikke, det er måske det derfor, man interesserer sig for cykling. Nej, men der er flot natur og sådan noget, du ved. Ja, det er også fint nok, men man interesserer sig. Jeg husker, da jeg var yngre, der synes jeg, det var sjovt at se, fordi du ved, det var sådan lidt, okay, der sker noget action til sidst der, du ved, og sådan noget. Men nu, når du er blevet ældre, og den tid, vi lever med sociale medier og alt det der, det er som om, man har fået mindre tid. Det er som om, alt er bare sammenpresset. En dag er lige pludselig kortere, og tiden kører bare med det samme. Hvor i gamle dage var sådan, der kunne man godt tænde sin PlayStation og bare sidde og fyre den. Altså bare flere timer, uden at tænke over noget som helst. Det er som om, der kommer meget konkurrence fra alle mulige steder. Det var meget sjovt at lige høre dig, hvad det er, du føler, sådan, hvis du skulle sælge sporten til en, som skulle se det, i stedet for at se et eller andet. Så er det det. Det skal man da. Det er taktikken, det action, det er, du ved, og især kvindecykling. Ja. Jeg er allerede solgt. Ja. Altså, bare på grund af det, vil jeg hellere se kvindecykling. Ja, ikke? Jo. Nå, det kan jeg godt lide at høre. Der er mere action. Ja, det er fedt. Og så kommer det andet lederspørgsmål. Ja. Hvad synes du er det sjoveste ved det? Du ved, fordi det er pissehårdt, og der er meget træning, og der er alle de her ting, og når noget lige pludselig bliver noget professionelt, så kan der også næsten lidt gnisten af alt det sjove. Men hvor er alle de sjove ting for dig? Det er, når man sidder i finalerne. Altså, det er, at du... det er det jo, at du ved... At du er bare en vinder, kan jeg høre på dig. Det ved jeg ikke. Det er du. Hvornår er det sjovt? I finalerne? Ja. Altså, man skal... Man træner også... Jeg elsker at træne sådan, men man gør det jo, fordi at det er så fedt at sidde der til sidst og kæmpe med de allerbedste, og så se, hvor langt man kan komme. Okay. Men hvis det ikke er... konkurrencemæssigt sjovt. Hvad er det så det sjoveste for dig? Jamen, hvis du skal skære det aspekt fra. Altså helt konkurrencen, så hvis man bare, hvordan det er at cykle. Cykling og du ved. Og... Så skal det være det der med at presse sig selv. Ja. Altså, det synes jeg er ret interessant, men det gælder jo så alle sportsgrene. Altså det der med, når jeg har så stor respekt for at se på sportsgrene, og det er ligegyldigt, hvilken sport det er, når du ser det i tv. Man tænker, hvordan kan de presse sig? Du ved, man kan bare se, de her syre helt op til øjnene. Altså, og de alligevel
bare bliver ved og sådan og vinder. Du ved, jeg synes det er sgu da ret vildt. Mm-hmm. Uden tvivl. Ja. Så det der med at blive bedre, ikke? At blive bedre. Ja. Hele tiden at udvikle sig. Ja. Ja. Benhårdt. Det er faktisk et helt perfekt tidspunkt til, at jeg skal spille mit første nummer. Ja. Fordi det her nummer, jeg skal til at spille, det er det nummer, når jeg nogle gange går op i træningscenter, som næsten aldrig sker, så vil jeg smide det på. Og det er med en rapper, der hedder Meek Mill, og den hedder Gave Him Hope. Og altså, du har også et track med i dag, som, hedder, ja, som vi skal snakke om senere, men det her, det er lidt hårdere end det track, du har med, tænker jeg. Okay. Skal du høre det? Yes, og så skal du putte det på din træningsliste, okay? Jeg er klar. Er der aftale? Okay, vi fyrer op for den. Let's go. Det her, det var Meek Mill. Her, imens jeg spillede det, så spurgte jeg dig, om du vidste, hvem han var, og så sagde du nej. Og så kan jeg fortælle dig, at det er faktisk en af de artister, der bliver brugt mest i NFL og NBA og sådan noget af folk, når de skal preppe sig op til kamp. Det er sgu cool. Så gå hjem og lyt lidt mere til ham. Meek Mill, det er motivationsrap, hård, meget fuld gang i den, ikke? Ja. Jeg ved ikke, lytter du overhovedet til rap? Lidt. Ja. Det er nok ikke det, jeg lytter mest til. Hvad lytter du mest til? Jeg er nok lidt mere en sød pop-pige. Ja? Ja. Sådan good vibes. Ja, det er good vibes. Ja. Oh, happy day. Ja. Okay. Iskold. Okay. Happy day. Hvad er din yndlings happy? Prøv at, jeg var faktisk overvejet, ikke? Du tænkte lige at tage den der happy for Williams med. Yeah. Nej. Nej. Nej, fordi det er sådan, man skal ikke gøre det, folk forventer. Nej. Er det ikke rigtigt? Jo, det kan har jeg godt lide. Jamen, jeg elsker, når folk gør noget. Angriber du også, når det er de mindst forventer? Nej, præcis. Det gør du det? Ja. Sku da. Hvornår du sidst gjorde det? Du skal da ikke få angreb. Hvornår det sidste bedste angreb var sådan, hvor du tænkte, okay, den var sindssygt, den havde de ikke set komme. Jamen, det er jo, når man kommer væk. Det er jo, når man altså angriber, man kommer væk. Ja. Det ved jeg ikke, hvornår det sidste er. Hvornår det er underligt at angribe, men nogen har gjort det nogle gange. Er det underligt at angribe op ad bark, for eksempel, eller sådan noget? Nå, jamen, ser du, det kommer sindssygt meget an på, ja, hvilke løb det er. Og sådan, altså, du kan godt høre, jeg lidt nu på nogle af tingene. Men du skal også tænke på, de største del af de her mennesker, der vil høre det her, er måske også noobs på, ja, det. Så de lærer faktisk noget af det. Men det er jo derfor, at hver cykelløb er forskelligt. Det er fordi, at det kommer an på, hvordan ruteprofilen er, og hvordan, og det kommer også an på, man kan ikke bare sige, okay, her har du en ruteprofil, så man siger, nå, men der vil det være godt at angribe, og der vil det være godt at angribe. Det ved man ikke, fordi at man ved ikke, er der et udbrud sted, er der ikke et udbrud sted? Har de kørt hårdt hen til den? Er der et langt lead-out? Sådan, du ved, og det er jo derfor, at cykelløb, det er ikke sådan, at du kan ikke forberede det. Det er sådan, du skal reagere på intuitionen. Jeg føler den nu. Altså, jeg kan, og det er jo det, der er så fedt, fordi det er på instinktet. Det er, hvorfor kører man der? Hvorfor angriber du der? Hvorfor det? Det ved jeg ikke. Gør du nogle gange noget, hvor du gør noget, som træneren har sagt, du ikke skal gøre? Altså sådan, hvor du bare trodser ham, hvor du bare sådan, nu gør jeg det her. Nej, det ved jeg ikke. Jeg plejer normalt at lytte efter. Ja, jeg kan godt se på dig, at du gør det nogle du gange. Ved, jo. Ja. Shit, man. Jeg er sød nok. Jeg gør du er lidt trodsig. Jeg tror 100% du er. Der er ikke så meget der. Det ved jeg ikke. Men nogle gange så kan man godt sige, åh, du ved, hvis man, vi har jo radio undervejs i løbet, så kan du godt være. Det må I gerne have. Det er snyd, synes jeg. Nej, det er, fordi det har alle. Ja, men jeg synes, det er snyd, for at være ærlig. Sådan helt naturligt fra en lidt noob-type, jeg synes, det er snyd. Okay, men det kan vi godt snakke om. Men bare for at forklare dig, at nogle gange, så får man jo det er jo lyde. Snyd, der er jo ikke nogen andre. Du må få træneren kunne snakke til fodboldspiller på banen og sige, at det er sådan her. Okay. Det er en del af det, du lægger en taktik, og så skal du. Jeg synes, det er snyd. Nå. Jamen, altså, jeg kan jo ikke ændre på det. Det, er jo, det har vi jo. Men det har vi ikke til VM. Er det ikke sjovt? Jo, hvorfor det? Det er UCI. De har forstået det. Den internationale cykelunion, der har lavet den regel, at til VM, så får vi ikke lov. Heller ikke til EM. Men, når vi kører World Tour løb, så har vi. Og det gør men meget, det er bare for at forklare dig. Det gør meget. Altså det der med snak. De kan jo se alt og sådan. Og ja, det kan de. Og så siger han lidt, så gør du det bare. Nej, men så kan man jo sige, lyden er lidt dårlig. Ja, det er den. Det skræller lidt. Ja. Det kan man jo. Okay. Men det gør jeg ikke. Nej. Altså, jeg lytter. Mm. De fleste gange. Okay. Prøv at høre. Cykelsille, mand. Sille eller Cecilie, ikke? Hvad skal jeg kalde dig egentlig? Cecilie? De fleste kalder mig, eller mine venner, vil jeg sige, kalder mig Sille. Okay. Det er ikke så mange. Er jeg din ven? Du er min ven nu. Forstår du mig? Boom. Okay.
der hvor jeg sådan virkelig sådan så dig og fandt dig, og sådan, du ved, det var jo selvfølgelig, som jeg også tror mange andre, med det der natholdet interview. Ja. Hvor man sådan, hvad fanden er det her? Wow, dejlig frisk pust. Også fordi, at sådan lidt, jeg synes bare nogle gange i Danmark, vi er lidt konservative, du ved. Altså sådan, vi er sådan, du ved, altså, man skal altid lige have en øl, før man gider at åbne op. Altså, det er så sygt. Og nu kan jeg ikke udstille folk sådan noget i min podcast, det kan være, de lytter med, men du ved, jeg skulle til at sige sådan en ting, sådan der så sådan, jo, jeg siger det, jeg spiller der alligevel ikke, men det er fodboldhøj, jeg spiller på. Ja. Folk er sådan lidt, du, og så lige snart der er fest og sådan noget, så er de bare, ja, så er de nogle helt andre. Hvorfor er I ikke sådan til dagligt? Mm. Du, det er sjovt. Hvorfor er I ikke bare jer selv, og du, hvorfor skal der alkohol og alt muligt andet, du, surround setting, sådan til at I er jer selv? Jeg synes, det er irriterende. Det er ikke alle, bare nogle få mennesker. Det er godt, jeg ikke kan, nu nævner jeg ikke navne, men du ved sådan, og det synes jeg er bare underligt, fordi jeg har altid fået skal ud for at være mig selv for meget, og være, du ved, sådan en, altså sådan, jeg har ikke noget situationsfornemmelse nogle gange, for eksempel. Nej. Men jeg er mig selv hele tiden. Hele tiden. Lige meget, hvad jeg laver. Det synes jeg er fedt. Og du ved, og det var sådan, da jeg så dit interview, var jeg sådan der, jo, hende, hun er fucking nice. Hun er fucking nice, hun er fucking cool, hun, du ved, udstråler bare noget, som bare sådan, wow, det der er ikke, det mange atleter bare generelt, fordi det er altid så pakket ind. Mm. Du skal jo tænke på det, jeg lavede før, det var fodboldinterviews, og fodboldinterviews er nogle af de kedeligste. Okay, men de er også kendt for at være. Du ved, hej, du tabte 2-0, hvordan først? Og det var det, vi var ligesom på en eller anden måde med til at revolutionere lidt, især i Danmark, til at, hvor vi vandt en tv-pris på det og sådan noget, fordi vi lige pludselig fik noget helt andet frem i spillerne, og det personen bag i. Men det, jeg rigtig gerne vil sådan lidt frem til, er du sådan der i dine interviews, fordi generelt synes folk jo, at interviews er kedelige. Mm. Så gør du det der, fordi du synes, det er kedeligt, for at du ved, forstår du? Fordi der er mange interviews, de er fucking kedelige, især sportsinterviews. Det er jo bare det der, nå, men hvad føler du lige nu? Ja, og du ved, og du ved, hvad skal du svare? Er det din måde ligesom at, du ved, forstår du, hvor jeg vil hen? Nej, eller? Fordi det er det overhovedet ikke. Er det ikke det? Nej, fordi hvis du kender mig, så ved du også godt, at jeg er lidt skør. Ja. Amen, og jeg tror også bare, jeg har altid været sådan. Så det er ikke, fordi du laver sjov med dem, der interviewer dig? Nej. Er du sikker? Ja, jeg prøver ikke at lave sjov. Altså, jeg prøver bare at være mig selv. Ja. Så jeg tror bare, at det er fordi, at jeg er mig selv, og jeg tror ikke, at jeg prøver sådan. Der er nemlig mange, der siger sådan, prøver du så at være det? Men nej, altså. Det. Der bliver måske skruet lidt op. Altså, jeg vil sige sådan, når jeg laver tv, eller et eller andet, så bliver der lige skruet lidt op. Men det gør der jo ikke. For personer. Nej. Fordi at, hvis du interviewer mig efter et cykel, hvor at jeg har klaret det lort, så kommer du til at møde mig sådan her. Nå, hvordan går det? Ja, jeg synes ikke, det gik særlig godt. Jeg synes faktisk, at jeg har kørt som lort. Det er sgu ked af. Jeg kan ikke gøre andet, end at gøre det bedre. Boom. Ja. Og der er ikke mere. Fordi så ved jeg, så er jeg ked af det, og jeg er sur på mig selv over, at jeg ikke har klaret det godt. Mm. Derfor, det er de interviews, du ser, hvor at det bare bliver another level. Det er når det er gået pissevildt, og du skal fortsætte, du kommer ind med adrenalin, den pumper, og du er fucking, nu bruger vi, men du er bare sindssygt glad for, at det er gået så pissegodt. Du har arbejdet så fucking hårdt, så meget, du har lagt så mange træningstimer, der er så mange gange, hvor du har skulle kaste op af at presse dig selv så meget. Du har forberedt dig til den dag, du har, du ved, forberedt dig på roteprofilen, du har forberedt dig på vejrforholdene, du har forberedt dig på alting, og så går det bare op i en højere enhed, og du kommer på et podium, eller du vinder løbet. Den forløsning, man får, når det hele går op, altså, I tell you, altså, så, og det er der, at der nogle gange kommer de der interviews efter et cykelløb, eller du ved, sådan. Men det sker jo for mange atleter, hvor de, at den følelse, de har, den er introvert, den er inde i dem selv, hvor de ikke putter den ud af. Mm. Forstår du, hvor vi er hen? Ja, men den gemmer jeg så ikke. Nej. Men jeg tror også, jeg tror bare, at jeg er til at læse som en åben bog. Hvis jeg har det dårligt, så ved du godt, at jeg ikke er glad. Og hvis jeg har det godt, så ved, altså, du ved, så. Men det er jo dejligt. Det er da sådan, det burde være i interviews i sport generelt, jo. Ja. At man bare kunne åbne op. Men tror du også, altså, jeg ved, fodbold er jo meget striks. Mm. Det er virkelig striks. Er cykling også striks i forhold til sådan, du ved, det burde manager selvfølgelig også vide mere om, end jeg gør. Det burde du også måske. Men hvordan er cykelsporten? Fordi fodbold er meget striks. Ja. Altså sådan, der skal man passe på, hvad man siger.
Nå, nej. Altså, der synes jeg ikke, vi skal strikke. Selvfølgelig er der en eller anden form for... Vi har jo en presseansvarlig, som måske siger, giver os nogle tips. Men, men altså, det... du kan lave nogle forskellige sport. Du kan tage tennis, for eksempel. Ja. Djokovic kommer til at ramme en med en bold. Mm. Han blev udelukket. Ja. Hvad fuck er det for noget? Altså, forstår du, hvad jeg mener? Ja. Sådan lidt, det er sådan en rigtig gentleman-sport, sådan tennis, du ved, ikke? Man må nærmest ikke larme på lægterne, når der sker noget godt, og man skal holde sin kæft og sådan noget. Ja. Fodbold, fuld action, rav, hooligans, du ved. Altså, hvor er cykelsporten henne i forhold til sådan noget der? Altså, hvor er vi henne? Jeg tror egentlig, det er sådan rimelig loose. Selvfølgelig er der nogle ting, man ved, man ikke siger, men ellers så føler jeg egentlig, så du har ikke fået skæld ud for noget? Altså, du har nærmest kun fået positive ting af at være... som du er, ikke? Jo, jeg tror, at folk synes, det er fedt, at de føler, at der er noget af hende selv. Altså, 100%. Altså, jeg synes, det er det fedeste i verden. Altså, du skal bare tænke på, fordi jeg sidder på den anden side, jeg interviewer. Ja. Så jeg vil bare, altså, wow, hvor ville jeg have det for fedt, hvis der var flere, der var sådan. Ja. Jamen, det er da fedt at høre, men ja, måske, jeg føler også måske mange cykelrytter eller en grad... Måske tit også herre, der sådan føler, at de skal være cool. Ja, ja. De må ikke vise sårbarhed. Nej. Ja, ja. Og det her, det forstår jeg jo ikke, eller det synes, fordi det er sgu da det, der er sejt. Vi vil sgu da have noget af dig, og vi vil have, hvorfor er du ked af det på den dag? Hvorfor er du glad på den dag? Sådan, for der er ingen mennesker, der er så cool 24-7. Nej. Altså, der er ingen mennesker, der ikke har nogen følelser, eller der bare er sådan. Mm. Kunne du så, hvad jeg sagde i starten af interviewet, sådan lige i starten, der sagde sådan, at vi skal finde opskriften og roen til, eller sådan finde ud af, hvad er det, du ved, fordi at når jeg ser dig, så kan jeg rigtig godt blive sådan misundelig og jaloux over, hvor meget sådan overskud du udstråler, hvor meget glæde du sådan har generelt, også når jeg mødte dig også på parkeringspladsen og dit og dat, og du ved sådan lidt, er du sådan i løbet af dagen, eller har du mange op- og nedture? Jeg tror, altså, der er også mange, der spørger mig sådan, jamen, du er så glad hele tiden. Er du aldrig sur? Og sådan ja, ja. Bare sådan, altså, jeg er lige så meget menneske som alle andre. Ja, ja. Altså, ja, og måske har, altså, der er nogen, der har en rutsjebanetur, du ved, livet, hvor de sådan bevæger sig nogenlunde inden for det samme område. Mm. Og måske er mine opture lidt større, men min nedtur er så måske også lidt større end så mange andres. Så jeg kører meget sådan i det store leje. Mm. Altså, og det er bare mig, tror jeg. Ja. Ja. Men jeg prøver da altid at have den positive hat på. Selvfølgelig. Generelt. Selvfølgelig. Men det er sjovt, fordi jeg sidder bare og tænker over, hvis jeg... Da jeg var yngre, ikke? Der var meget damp og meget sådan, ligesom du var meget glad og hele tiden på, og jeg var ham til klassens sjov klovn, og det var jeg i virkelig mange år. Og så sådan på et tidspunkt fandt jeg ud af sådan lidt, hvorfor er jeg egentlig der? Mm. Sådan, jeg begyndte virkelig at tænke, hvorfor er jeg sådan? Og så fandt jeg ud af, okay, shit, du var meget af det var faktisk, fordi man prøver at glemme mange hårde ting. Sådan ting, man har set, ting, man har oplevet. Det der, så var det bare nemmere, når man så kom ud og bare, du ved, ikke? Ja. Og andre gange fandt man også ud af, det var, fordi jeg kunne slet ikke tåle, du ved, akavighed, du ved, akavighed stillhed og alle de der ting, som du ved, man var bare klar til, du ved, ikke? Ja. Så det var sådan nogle ting, jeg begyndte at tænke. Har du nogensinde tænkt over, hvorfor du er, som du er, sådan du ved? Eller ligger det bare naturligt til dig? Ja, jeg tror bare, det ligger naturligt. Ja. Altså, min mor er også sådan skør, ligesom jeg er. Ja, ja. Ja, tit så kunne man også sige, så er man klassens klon eller sådan. Ja, ja, ja. Det kan også godt være, at jeg er det. Men nej, jeg ved ikke, hvorfor jeg er det. Det er sjovt, at man, det kan man spørge alle mennesker om, er det ikke rigtigt? Hvorfor er du, som du er? Det ved jeg ikke. Ja, jeg tror bare... Måske kommer du 25 nu, ikke? Jo. Måske kommer du, når du bliver plus 28-30 stykker, så begynder du måske at tænke over sådan nogle ting. Ja. Jeg tror bare altid, jeg vil være sådan. Altså, jeg tror bare altid, at jeg vil være en med gang i. Altså, ramageant i. Ja, ja. Jeg havde det sådan, da jeg blev ældre, så valgte jeg, hvem jeg ville give det til. Fordi det brugte meget af min energi på at være sådan. Ja. Du bruger jo energi på at være på. Men det er jo det, der er sjovt, fordi jeg får det. Jeg får energi af at være sådan. Altså, jeg synes, det der med, at man kan sige, så du giver meget af dig selv. Mm. Men jeg synes jo, at når vi så får en griner, synes jeg, at det er fedt. Altså, jeg synes også, at jeg får det. Altså. Ja, ja. Men du, hvad kan man sige, du
gør jo også nogle ting, hvor nogle gange kan du møde nogle mennesker, som slet ikke er på den bølgelængde, som du er. Mm. Og så nedturen er det måske også. Ja, altså, så sidder jeg og jeg går, altså, yeah. Hvis jeg sidder over for en, der er lidt mere stone face, yeah. Så sidder jeg jo ikke sådan, hvad skal du gør det måske i starten, ikke bare lige for at teste af. Altså, men så kan man mærke, godt, yeah. Altså, moodet er jo til at være, okay så vil, altså, det er jo ikke fordi, jeg har jo mange facetter, altså, jeg kan jo godt være stille og rolig, jeg kan godt være seriøs, jeg kan godt de her ting, så det er bare, ja. Det ved jeg godt, du kan, du, men jeg vil bare prøve ligesom at finde ud af sådan lidt, okay, hvad er roden ind til det der, den der glæde, og der, du, der har sådan, der har sådan taget sådan tre led med, der er sådan lidt, hvad gør dig egentlig glad? Mm. Det kan du svare på, og hvad gør dig sur, og hvad gør dig ked af det? Mm. Skal vi tage det? Ja. Nu prøver jeg lige, det er fordi, jeg prøver at psykoanalysere det, jeg vil gerne ind. Jeg vil gerne ind bag, mennesket. Forstår du, hvor jeg vil hen? Sådan, jeg vil gerne ind bag mennesket. Jeg vil gerne finde ud af, hvordan bliver man som dig? Du ved. Jamen, det, og ved du hvad, der er det fede? Mm. Det er, at så behøver vi slet ikke tage nogen af de her ting. Er det rigtigt? Fordi at man kan ikke, der er ikke noget, der hedder opskriften på lykke, eller åh, du skal bare være som Cecilie, eller sådan noget. Du skal være dig. Mm-hmm. Altså, det, jeg tror ikke, at det er det samme med den folk, der spørger, hvordan kan jeg være en god cykelrytter? Der må være en opskrift på at være en god cykelrytter. Nej, skal jeg træne ligesom, hvis jeg vil være verdensmester, hende der er verdensmester nu, Anna van der Breggen, hvordan kan jeg også blive verdensmester, hvordan kan jeg blive lige så god som hende? Jeg tror ikke på, at hvis jeg bare sagde, fint nok, så træner, hvad træner du? 30 timer om ugen, så træner jeg også det. Så tror jeg ikke på, at det nødvendigvis vil gøre, at jeg så blev lige så god som hende, eller bedre end hende. Jeg tror, at nogle gange, så skal man finde sin egen vej. Der er nogen, der for eksempel, du ved, de træner, de kan bedst lide at træne klokken 8 om morgenen, de kan bedst lide at gøre sådan. Men så er der også nogen, der sådan, jeg har en holdkammerat, hun kan bedst lide at træne klokken 6 om aftenen. Men så, hvad laver du så i løbet af dagen? Altså, hvordan? Men sådan, det ligger til hende, og der tror jeg, at det er opskriften på, at hun har en fed hverdag, og det er hendes. Altså, så jeg tror bare, at vi mennesker er så forskellige, og der. Selvfølgelig, men, altså, men der er jo stadig nogle ting, hvor at du ved jo for eksempel, hvad det er, der gør dig lykkelig, hvad der gør dig op rigtig glad. Ja. Fordi det er materialistiske ting, sådan at du kan gå ud og købe en fed jakke, og så to dage efter, sådan bare dat igen, du ved ikke, så du mener. Men hvad gør dig op rigtig glad? Altså, du må jo have flere berigelser, end det almindelige menneske, tror jeg, eller et eller andet, som gør dig mere glad. Det ved jeg ikke. Altså, jeg tror måske bare, jeg er bedre til at udtrykke det, for jeg tror, at der er andre mennesker, der kan være lige så glade for ting. Ja. De viser det måske bare ikke lige så meget, eller du ved sådan, men det handler vel også om indre glæde. Det handler ikke om meget om sådan en konkurrence om, hvem kan vise, at de er mest glade. Ja. Men hvem er rigtig oprigtig glad indeni, for det er jo det, man skal. Og jeg tror, at der vil jeg ønske, at mange flere også spurgte sig selv sådan, hvad gør mig glad? Altså det der med sådan, når man skal vælge hvilken uddannelse, når man skal vælge hvilket job og sådan noget, vælger man så at tage den gymnasieuddannelse eller den uddannelse, fordi at det gør alle mine venner også, og det burde jeg nok gøre. Eller skal man lige stoppe op og så spørge mig, er det egentlig det rigtige for mig, at jeg skal læse det der? Fordi at, jeg vil sgu hellere være skraldemand. Jeg bliver så glad af det. Altså, eller et eller andet, du ved sådan. Jeg tror bare, jeg vil ønske, at der var flere, der spurgte sig selv, og ture gå efter det der, man drømmer om, og ture lade være med at følge strømmen og sådan noget. For så tror jeg, at man finder ud af, det gør mig glad. Og så tror jeg, at man bliver mere glad som person, og har mere overskud. Altså. Så man kan sige, du ved, opskriften for dig, hvis ikke opskriften, men for dig er, at du gør det hver dag, du er glad for. Ja. 100%. Mm. Altså, jeg står op og tænker, jeg skal ud og cykle, mand. Jeg får penge for at gå ud og køre på min cykel. Mm. Hvor fedt er det ikke lige? 100%. Altså, rejser rundt til alle mulige steder, sådan oplever verden. Mega fedt. Altså, jeg elsker det. 100%. Så. Let's go. Ja, præcis. Hvad hedder det? 100%? Altså, jeg tror også, det er du helt ret i. Altså. Mm. Også bare sådan et, jeg sad i sommerhus, ikke? Og så sad jeg, så fik jeg tid til at tænke, og så sad jeg sådan et, okay, oprigtigt snak, ikke? Sådan, jeg arbejder rigtig meget, jeg oplever alle mulige vilde ting og sådan noget, og alle mulige succeser, men de dør hurtigt ned. Sådan, det er ligesom den der følelse af, at du har lavet noget sejt, den der sådan, lige et moment, og så, og så er det videre til det næste mål, næste. Ja. Det var derfor faktisk podcasten hedder Rejsen. Det er netop derfor, den hedder Rejsen. Fordi en ting er rejsen fra start til, hvor vi er nu. En anden ting er det her med at huske at nyde, du ved, rejsen, og ikke kun være mål
altså målsætning. Ja, altså rejsen er lige så vigtig som målet. Ja. Hvilket er essensen her, hvor vi snakker. Men der fandt jeg bare ud af det der sommerhus, at jeg ville være mest glad, hvis jeg bare lavede tre ting. Jeg havde noget med fodbold at gøre, havde noget med mad at gøre, for det kan jeg rigtig godt lide, og så lave interviews. Fordi at hver gang jeg har lavet et interview, så føler jeg, at jeg har udviklet mig som menneske, lært noget mere, og du ved, og alt det her. Og det er jo derfor, at jeg laver det, jeg laver, og det er også derfor, mine interviews ikke varer 10 minutter. Fordi at vi skal ind og ligesom få det hele igennem. Ikke? Ja, vi skal mærke forskellige mennesker. Aspekter, glæde, nedtur, optur, du ved, alle de her forskellige ting. Ja. Det er cool. Ja, ja. Det er det. Så det er bare til alle dem, der lytter med derude. Du skal vide en ting, altså, at hver gang jeg har lavet et interview, så får jeg flere, altså fucking mange beskeder fra folk, som siger, at på grund af det her interview, så har jeg gjort sådan her. Det er da fedt. Ja, og det er det største. Men også at kunne påvirke andre. Det er det største, du kan gøre. Ja. Det største, du kan gøre, det er at gå ud og sige, at du har været faktisk med til at inspirere bare ét menneskes livskæbne, whatever, drøm, et eller andet. Og det, du, jeg ved, jeg har ikke tal på, hvor mange mennesker igennem Rejsen Podcast, vi er inspireret til faktisk at gå ud og tage deres drømme. Så bare det der, du sagde lige før, ikke? Det der klip, det var, du ved, der er ikke, det er prisløst, forstår du, hvad jeg mener? Mm. Det er ikke en pris, det du lige gjorde før. Fordi når folk lytter til det, især hvis der er nogle unge kvinder eller et eller andet, der kommer til at lytte til det, de kommer til at være sådan, jo, wow, du kan være startskud til, at de gør et eller andet. Jamen, jeg vil håbe, altså, det, ja. Men det er jo sådan, den allerstørste drøm, det er at tænke, hvis man kan være med til at inspirere andre mennesker. 100%. Altså, hvor smukt er det ikke? Altså, det er noget af det smukkeste. Jamen, det er det fandme. Altså, den her verden skal have nogle flere sådan nogle, hvor man bliver inspireret af hinanden og sådan, synes det er for fedt, og man så tør. Men det er jo ikke så dansk, jo. Nej, men måske er det janteloven. Ja, altså, det er det. Jeg ved ikke, hvorfor. Det er sådan, når nogen gør noget, så har jeg slap lige lidt af. Ja, ja, ja. Det var også derfor, da jeg så dig, jeg var sådan, wow, hende her, man. Kom nu, man. Ikke, du ved. Ja. Det er der, vi har brug for. Ja. Og især også flere kvinder, der er sådan, fordi du ved, kvinder, du ved, den der kvindeværende, det er meget sådan, du ved, de lurer hinanden mere af. Mænd er lidt mere sådan lidt, ikke for at sætte det i boks, mænd er sådan lidt mere, ja, du ved. Ja. Altså sådan, kvinder følger kvinder på Instagram. Du ved, mænd følger ikke mænd på Instagram. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Du ved, det er bare lige for at sætte det op i sådan, du ved, ikke? Ja. Og med det sagt, så skal jeg lige spille et nummer, som er et gammelt R&B-nummer, som jeg ved, manager bag i bliver helt varm, når hun hører det. Det er Toni Braxton med Feed Loon, Hit the Freeway. Og det er til dig. Yes. Det er Hit the Freeway, ikke? Bare, I like. Let's go. Er du klar? Yes. Boom. Woo. Hit the Freeway. Woo, fedt var nummer. Det bare en af verdens bedste omkvæd, eller hvad? Nej, det er fedt nummer. Mega fedt nummer. Dejligt. Ja. Jeg kan se, du mener det. Jamen, jeg mener det. Jeg laver jo altid den der på gæsterne. Er det ikke fedt nummer? Og de er sådan altid noget. Ja, det er det nummer, man kan se nogle gange. Så er det sådan, nej. Hvad hedder det? Okay, vi snakkede lige faktisk om noget ret interessant, imens tracket kørte. Og det er sjovt, at de fleste interessante samtaler sker altid, når kameraet ikke er tændt, eller det er ikke tændt, så bare, wow, det var, snakker lidt om det her med, at formatet, det vi laver nu, det her med, at jeg undskyld for, at der ikke var meget sådan sjov ballade og sådan noget, hvor du var sådan, nej, jeg kan godt lide det der med, du, så får man lov til at være lidt seriøs, og sådan, det er også en side, jeg gerne vil vise af mig selv. Og jeg sagde så til dig, at for det meste vil folk bare gerne have drama, eller underholdning. Du ved, det er det, der ligesom, hvis du ser en eller anden video eller et eller andet, så enten er den drama, eller så den underholdning. Mm-hmm. Du ved, det er sådan lidt, det er det, der giver kliks. Det er sådan majority af mennesker vil. Og det er jo også sørgeligt. Jamen, helt sikkert. Og det, jeg er jo enig, jeg synes også nogle gange, det kan nemlig være så synd, at når det er sådan noget, og clickbait og sådan noget, der skal styre, hvad det er, der er på. Fordi at nogle gange, så er der også bare så mange federe historier, og så mange, når det er, ja, det kan godt være, at overskriften ikke, du tænker, når du scroller ned igennem, okay, det er måske ikke en så interessant overskrift og sådan noget, men det der er, og det der er læsestof, og det der er, det er bare meget mere spændende, og det inspirerer dig som mennesker og sådan noget. Det er bare sådan, at alle ting, det skal være sådan overskrifter, du ved, og de konkurrerer om, hvad der er den mest crazy overskrift, og hvad der også er, i hvert fald, synes jeg, med kvinder og sådan noget. Nogle gange, så er det sådan, lidt sørgelige, klik-ting for at komme ind, og det synes jeg bare er, synes jeg er rigtig ærgerligt. Ja, altså, som du siger, du pick up hat og alle de der ting, som du sagde før med kvinder, du ved, det skal være det ligesom, du ved, sådan, nej, altså prøv at tænke på mange andre ting, altså jeg sidder her og snakker med dig, jeg er mand, jeg er totalt, du ved, mand, jeg er fra Serbien, forstår du, hvad jeg mener, sådan, du ved, altså du ved, du kunne ikke være mere mand-kvinde, du ved, forstår du, hvad jeg mener, sådan lidt, men jeg sidder her og bare sådan et totalt, wow. Du var bare helt inspireret på alle måder. Ja. Du ved, og det er det, der folk har brug for. Du ved, folk har brug for det der shit. Ja,
Det er sådan men det er også derfor, spændende samtaler, ja, altså at man også både udvikler sig, men også at man der begynder at det jeg synes er fedt, de film jeg synes er fedt, sådan noget, det der film hvor jeg sidder og tænker tilbage sådan enten at jeg sidder og tænker gud, ja det er sgu da rigtigt, skal jeg tænke at lave ting om i mit liv eller sådan noget, fordi eller at jeg sidder og græder. Nå, men er det ikke engang det, du ved hvor det rører mig og hvor man er sådan åh oh, for fanden, altså det. Det er rigtigt. Men det er også derfor, at folk er blevet glade, for i starten sagde folk altid, at vi skulle lave en meget kort podcast. Yeah. Det var sådan, at fjerne det der pis. Vi laver den her lange måde, ikke? At vi skal bare fuld hammer. Så yeah. Hvis du lytter til det, så ved man også, at folk faktisk sidder ægte og lytter. Ja, yeah. Og det er cool. Ja. Altså, fordi så fanger du folk bedre. Ja, yeah. Yeah, altså, og det, så tager man så tid til, nu skal jeg lytte på, hvad de har at sige. Det synes jeg er cool. 100%. Hvad hedder det? Tilbage til det der med, jeg fanger dig sådan lidt natholdet, du ved, alt det der, ikke? Hvornår er det der, du føler, at ligesom din hype kommer? Sådan du, er det efter det, sådan du til det lidt bredere Danmark? Altså, at hvor jeg blev sådan mere sådan jeg er kendt hos den almene dansker og sådan noget. Fordi det er sjovt, for så spørger jeg svigerfar, sådan, så siger jeg, at jeg skal interviewe i cykelsilet. Åh, mener du det? Fucking the size, og sådan noget. Du må fuck, du må. Mener du det? Ja, wow, det bedste gæst, du har haft, og sådan noget. Sådan, okay, nu er vi i gang, ikke? Og så var det en eller anden på gaden, inden jeg skulle ind, sådan det, hvad skulle du lave, sådan jeg skal interviewe med, du var min der cykelsilet. Åh, det var sådan der, du var. Så sådan, okay, sygt nok, okay, du out there, du var. Men er det det tidspunkt, sådan der, du føler, at er det tidspunkt, du føler, at du ligesom kommer længere ud? Altså, jeg ved ikke, måske natholdet var helt klart med til, og ligesom, men jeg tror også, at jeg i hvert fald, jeg synes selv, jeg får ret meget respons på den der et interview, jeg lavede efter Flanderen sidste år, hvor at jeg snakkede om, at du ved, vi kom ind på en brudstykke, og så var sådan, put the hammer down, du ved, folk. Så nogle gange, når jeg sådan møder folk, så er de også sådan, Sille, put the hammer down, du ved, sådan, synes jeg bare. Hvad tænker du, når folk siger det? Griner du så, ja, eller er du så lidt? Ja, fordi jeg tænker, hvor er det sindssygt, hvor er det vildt, at man har, og selv nogle gange, når man ikke er sådan særlig cykelinteresseret, man ser ikke, og så ser man sådan det der klip, hvor man tænker, hvordan nåede det ud til dig? Altså, det synes jeg er rimelig vildt at tænke på. 100%. Prøv at høre her. Du er professionel cykelrytter i en branche, der er meget mandsdomineret. Yes. Altså, der er mange mænd, der cykler, de har fået, de har fået penge i mange år nu. Men det gjorde du ikke i starten. Det var noget med, at du havde sådan arbejde i supermarkedet ved siden af. Ja. Var du bitter over det, da du arbejdede der? At sådan, hey, du ved, hvad sker der her? Overhovedet ikke, fordi da jeg gjorde det, så var det var bare noget, man gjorde. Mm. Altså, for at få det til at løbe rundt, og på det tidspunkt, fik jeg ikke penge for at være cykelrytter. Så det var egentlig, det synes jeg faldt sådan rimelig naturligt, at det skulle jeg jo gøre, men det var hårdt. Fordi jeg skulle stå op i et supermarked, og så skal du enten før eller efter, du ved, ud at cykle. Det var helt klart, det var hårdt, en hård tid. Og i den tid, sådan, troede du altid på, at du ville klare den og blive professionel eller sådan noget? Jeg tror, at selvfølgelig har man også tvivlet, altså, er det her det rigtige for mig, og skal jeg gøre, altså du ved, sådan, skal jeg finde på noget andet, skal jeg også læse, eller skal jeg også gøre, som de fleste af mine andre venner gør? Og så tror jeg altid, jeg har været sådan, det kan bare ikke passe, jeg tror på, at hvis man arbejder hårdt nok for det, så tror jeg nok, det skal lykkes en dag. Mm. Så ja, jeg blev ved. Okay. Kan du huske, hvad for et moment, der var sådan virkelig settling for dig, hvor du var sådan, okay, der er ikke nogen vej tilbage? Nej, fordi jeg synes, det var en længere proces egentlig. Og det der med, at jeg skulle færdiggøre gymnasiet og sådan noget, så tror jeg også, jeg besluttede mig for, okay, nu giver vi cyklingen en chance, og så prøver jeg at se, så giver jeg det 1-2 år og sådan noget, og så ser vi, hvor langt jeg kan komme, hvor jeg fokuserer 100% på cykling. Og så, ja, når det så ikke gik så godt og sådan noget, når man ikke får instant succes, så tror jeg også, at man er sådan, er det her det rigtige? Jeg skal have noget andet. Begyndte til længdespring, eller? Ja, et eller andet. Ja. Men så tror jeg også, at jeg var sådan, nej, altså det kan bare ikke passe. Altså jeg bliver nødt til at blive ved med at arbejde hårdt, altså at prøve at have lidt tålmodighed. Men det kan være svært. Jeg har ikke så meget tålmodighed. Det her med, at når de interviewer cykelrytter, så bliver altså mandlige cykelrytter, bliver du aldrig spurgt ind til deres køn, jo? Nej. Er det ikke irriterende, sådan at
det bliver, altså, at de spørger dig om dit køn, når det, du ved, nogle gange. Ja, jeg kan nogle gange synes, det er lidt synd, at der ja. Ligesom generelt føles, som om der findes cykling, og ja. Så findes der kønscykling. Mm. At vi altid skal putte på, at det skal være kønscykling. Der er ikke, du kalder det aldrig herrecykling. Mm. Men det er bare cykling. Mm. Det synes jeg kan være synd. Ja, det er det. Det er faktisk rigtigt. Hvorfor er det ikke cykling? Hvorfor elsker vi ikke cykling generelt? Hvorfor er det ikke en... Ja, jeg forstår ikke. Hvorfor er det ikke, at vi elsker cykling? Mm. Hvad med sådan noget med penge? Ja. At vi får færre penge, eller hvad tænker du? Ja. Det gør vi. Mange færre penge. Eller, ja. Eller... Fordi der bare ikke det er... Det har jeg i hvert fald undersøgt. Ja, fordi der bare ikke er lige så mange sponsorer på kvindesiden. Mm. Men igen, så er det sådan lidt... Er det hende, eller er det hende, eller... høn eller ægget, ikke? Ja, blandt dem sammen. Ja, ja. Er det høn eller ægget, fordi at vi... Det der jo så gør, hvorfor har vi så ikke så mange sponsorer på kvindesiden? Mm. Måske er det også, fordi vi ikke bliver vist så meget på tv. Mm. Og for at vi... Så vi skal... Roden til alt ondt, skulle jeg sige, det er, at vi ikke bliver vist så meget på tv. Det vil jeg sige, er blevet bedre og bedre, så vi bliver vist mere og mere på tv. Men det er jo det, der skal gøre så, at sponsorer sidder og siger, okay, der er så meget tv-tid, så vil vi egentlig gerne sponsorere, så vil vi gerne have et logo på, for så bliver vi jo set i tv. Mm. Men hvis det bare ikke bliver set, og altså, for 5 år siden, så var der nærmest ingen cykelløb, der blev vist på tv. Mm. Og hvis der var nogen, så var det sådan en streamingkanal, og så skulle du være detektiv for at finde den streamingkanal. Altså, du skulle virkelig være en dedikeret kvindecykling-fan for at se det der. Mm. Nu er det mere sådan, nu er det mere let tilgængeligt, men stadig at, altså, er der også nogle streamingkanaler, du skal finde ud af. Mm. Altså, hvor herrecykling tit er på, så tænder du tv'et, og så er det på Eurosport, og så er det på TV2's hovedkanal, eller... Og det, der mangler vi stadigvæk et stykke. Men nu prøver jeg også at være bare lidt fræk. Hvad med sådan noget, når jeg siger, hvad med udbud og efterspørgsel? Ja, og jeg synes, at det er fedt, at du tager det fast. Mm. Fordi men hvis der ikke er lige så mange, der ved, at kvindecykling eksisterer. Ja. For det, der er sjovt jo, det er, at vi... Lige, altså, der er sådan friske tal, så har vi lige kørt Flanderen rundt for et par uger siden. Og der startede vi faktisk senere end herrerne. Derpå i Belgien, der blev det sendt på deres hovedkanal. Okay. Både herreløbet, som var sluttet omkring klokken 2-3 stykker, og så vores, som sluttede omkring en 6. Og der havde vi faktisk højere seertal end herrerne. Okay. Så det viser jo også bare et eller andet sted, at hvis at du viser det let tilgængeligt for folk, så har du også tilskuere, så har du også folk, der sidder og ser det. Mm. Så hvis man giver os de rammer, at vi kan gøre det tilgængeligt, så tror jeg også, så at vi... Så bedre promotion og bedre mere visningstid, og det vil også gøre tv-rettighederne i sponsorer og alle de her ting. Ja, for jeg bliver mødt med tit, og altså for, vi snakker et par år siden, hvor at det var sådan ret vildt, at La Course, som er vores Tour de France, som er et endagsløb for kvinder, men som er ligesom i Tour de France, sådan, du ved, cirkuset for herrerne. Det blev sendt live på hovedkanaler. Og det, jeg blev mødt med, det var sådan, what? Altså, kvindecykling, ikke? Jeg anede ikke, det eksisterede. Nej, hvor er det fedt, mand. Jeg kommer til at se mere kvindecykling fremover. Okay. Så det er jo, vi skal jo have folk til, altså, de skal jo vide, det er der. Ja, ja. De skal vide, det er let at se og sådan noget. Så tror jeg, at vi har folk til at se det, for det er fedt at se. Mm. Altså, du har allerede solgt den til mig. Lad mig sige det sådan, du ved. Jeg vil hellere se et kvinde, hvad hedder det, cykeløb. Et cykeløb, end et, altså, det er cool. På grund af den måde, du har forklaret det på, der er mere action, ikke? Ja. Altså, og det sjove er, imens du sidder og snakker, så sidder jeg og begynder at tænke sådan lidt over, er der egentlig nogen sportsgren, hvor jeg hellere vil se kvindelige end mandlige? Ja. Og det fandt jeg ud af, det har jeg. Ja. Jeg vil hellere se kvindehåndbold, end jeg vil se mandehåndbold. Det er cool. Jeg vil hellere se kvindelig paddeltennis end mandlig paddeltennis. Ja. Og jeg fortæller dig, hvorfor. Ja. Kvindelig paddeltennis vil jeg hellere se, fordi mandlig paddeltennis er blevet for fysisk domineret. Det vil sige, at mange gange bliver den smasket ud af banen. Mm. Du ved, hvor at, den kvindelige paddeltennis, der er ikke lige så meget styrke. Der er styrke, men der er ikke lige så meget styrke, så det bliver mere teknisk præget sport, hvor det handler om, hvor klog er du, hvor teknisk er du, og alle de her ting. Fordi der er det ikke en lille fejl, at den så bliver smasket ud af banen. Mm. Og med håndbold, der ved jeg det ikke. Det er som om, at du ved, altså for mig, du ved, Anja Andersen, forstår du, hvad jeg mener? Sådan lidt, vi ses. Altså, Anja Andersen er syre end alle mandlige
håndboldspiller, der nogensinde har været. Mikkel Hansen også deroppe, men det er også fordi, min ven, du er blevet til at lige hype ham, ikke? Men forstå mig ret, altså sådan, Anja Andersen, vi ses, hvem, altså hun laver den der over hende der, det var sådan en move, man aldrig vil glemme. Ja. Forstår du, hvad jeg Og det er sjovt, fordi jeg har aldrig stillet mig selv det spørgsmål. Har jeg egentlig nogen sportsgren, hvor jeg føler, jeg hellere vil se kvindelig? Ja. Og det har jeg bare svaret på nu. Ja. Og det er sådan, jeg bliver helt hype, når jeg siger det. Kan du mærke det på mig? Ja, sådan det lidt, kan jeg mærke. Det er fedt. Ja. Og det synes jeg bare sådan lidt, at man skal huske derude, sådan, det var som mand, men også bare sådan, det var, altså shit, mand. Altså, ja, man skal sådan fordybe sig lidt mere ind i det, men som du siger, der skal det også bare serveres lidt mere til folk. Jeg tror, at kvindecykling har så meget at byde på. Jeg tror også, det bliver mere og mere... Jeg tror, det bliver mere populært. Håber, det bliver meget mere populært. Og sådan noget kvindesykling selvfølgelig. Altså, det skal da være lige så populært som herresykling. Altså, fordi det er lige så interessant. Mm. Fuck, hvor nice, mand. Ægte. Den her samme til at gå rigtig godt. Den skal vi have ud et eller andet sted. For det er sådan der... Wow. Nej, men det er sådan det er en sigende ting for en tid også. Ja. Det er det bare. Der er nogle kvinder, sådan der, de har været med til at inspirere mig så meget mere end mænd. Sådan, det var nogle mænd, jeg nogensinde har mødt i mit liv, hvor jeg bare sad og tænkte, wow, forstår du, hvad jeg mener? Sådan, jo, du er jo meget hårdere og sejere, hvis man skal tage den side af det, end alle mulige mænd, jeg kender. Ja. Du ved, ja. Og derfor, er du klar? Der skal spille mit andet sidste nummer. Jeg har taget et nummer med, hvor jeg tænkte sådan lidt, okay, hvis jeg tænker på dig og din skøre side, og jeg tænker sådan lidt, åh, hvad for en nummer kan jeg tage med, hvor at det er et nummer, jeg hører, når jeg er i det der humør. Yeah. For jeg har jo også det der humør. Du, nu sidder jeg her, og du interviewer og alt det der, men er du dum? Men hvis man tager nogle af mine gamle ting, jeg har lavet i gamle dage, folk troede jo, jeg var jo altså, helt brændt af. Yeah. Altså, der var slet ikke noget seriøsitet i mig. Det var sådan, jeg startede ud med at få Roskilde og være stiv og interviewe folk i camps og sådan noget. Det er den der stil, vi snakker, ikke? Men jeg tog et nummer med, som er Future Feat Lil Wayne, som hedder Karate Chop, og det er et remix, som er... meget, meget underligt nummer, men det er en bestemt mood. Altså sådan, det er sådan, det nummer putter du på, når du skal være underlig. Ja. Og bare rende rundt derhjemme og rydde op. Ja. Jeg rydder også op, man. Ja, fuck, man. Det er stærkt. Let's go. Boom. Vi er tilbage. Jeg spurgte, om du var klar, og jeg har ikke mødt et mere klar menneske end dig. Altså, du er... Ved du, hvem du skal have som sponsor? Nej, er du klar? Vanish. Vanish? Ja. Jamen, det får ting til at gå væk. Klar. Nej, det er da ikke klar. Forstår du det ikke? Nej, det forstår jeg ikke. Kom det er helt, nu. Nej, det er helt jo, væk. Fuld klar uden vanish. Nej, nej. Du forstår den slet ikke. Nej, det er fordi, den er dårlig. Den er ikke dårlig? Jo, den er rigtig dårlig. Nej, for du er fuld klar uden vanish. Forstår du? I forstår den slet ikke, mand. I har så dårlig humor i den studie. Er den dårlig? Den er, det skal ud. Jeg gider ikke blive gjort til grin i mit eget program. I mit program, så er det altid mig, der på toppen. Så hvad mener jeg? Jeg er altid med den der. Ud. Ej, prøv at høre her. Du er klar, ikke også? Men tag ikke klar. Jeg er klar. Du er klar til det hele. Den her sang, ikke? Jeg tog den med, fordi at... jeg var sådan, hvad er indbegrebet at mood? Sådan, du ved, når jeg tænker på dit mood, det der. Du ved, og det er sådan et... Det er sådan et... Jeg... kommer i et mood nogle gange. Jeg ved ikke, om du selv har det sådan, hvor at der er nogle ting, der skal overstås, og man synes, det er irriterende. Ja, det har vi jo alle sammen. Du ved. Livet er ikke lutte lav. Nej, præcis. Og der har jeg fundet ud af, at nogle gange putter jeg musik på, til at fjerne den der følelse. Så for eksempel, hvis jeg skal vasketøj, der skal hænges op, eller tage eller whatever, der skal gøres rent, så sætter jeg sådan noget irriterende musik på. Okay. For at fjerne den irriterende følelse, jeg har i kroppen. Ja, kan du det er meget sjovt. Er det ikke meget sådan? Jo, det er meget cool. Ja. Men kæresten bliver fucking sur, når jeg gør det. Nå. Hun siger, fuck, sluk det der fucking lort. Nej, men du forstår det ikke. Jeg er irriteret. Så jeg har brug for noget irriterende. Ja. Til at fjerne det irriterende. For at fjerne det væk. Og så går der 5 minutter, så har jeg ikke irriteret. Du har bare brug for at vanish. Nej. Det er fjern. Jeg har bare brug for vanish-sangen, ikke? Den fjerner stress. Ej, hvad hedder det? Vi har taget den helt op. Men har du det sådan nogle gange med musik? Bruger du det overhovedet til din sport? Nu er du er i det der humør, hvor du vil gerne være useriøs nu. Og jeg prøver at dreje den hen til noget seriøst. Ja, jeg er lidt manipulerende. Det ved jeg ikke, om du er. Bruger du ikke musik nogle gange til noget? Sådan, ej, nu er der bare den der. Det er fordi, det er så sjovt, fordi at der, du prøver at dreje, man kan ikke dreje det hen i stedet. Du må go with the flow. Okay, altså, det er rigtigt. Det får jeg altid at vide. Det får det jeg at vide. Ja. Jo, men det er fordi, det får jeg rigtig tit at vide. Ja. Vær her og ikke op i dit hoved. Ja.
Så hvad vil du snakke om? Hvad vil du snakke om? Du vil snakke om noget grineren. Nej, jeg vil snakke om dig. Nej, man, jeg kan ikke snakke om mig. Hvad gør det egentlig mest... Nej, ærligt, vi fik ikke svar på det. Hvad gør det egentlig mest glad? Sådan, hvad, du, hvad gør dig mest glad? Oprigtig glad. Oprigtig. Sådan, fordi nej, men uden når man bliver ældre, så finder man ud af, sådan, hvad der egentlig gør en oprigtig glad. Når man er ung, man er sådan, det gør mig oprigtig glad, det her, det her, det her, men det gør det bare ikke. Nej, nej, men det er at være sammen med folk, jeg elsker. Ja. Familie, er du sådan meget familiemenneske? Jeg er meget familie, jeg tror også, jeg er meget sådan med tætte venner og sådan noget. Ja? Ja, det gør mig glad. Så må det da være pissehårdt at bo i Spanien? Nej. Nej? Er det FaceTime fuld hammer? Det er fantastisk, det er opfundet. Ja, ja, så jeg må bare køre den. Jamen, jeg tager jo tit hjem, og så er det måske bare et par dage og sådan noget, men det er mere bare sådan, så man ser familien en gang imellem, men man ser den ven en gang imellem. Mm. Det betyder ret meget for mig. Og helst over noget god mad, eller et godt glas vin, eller sådan noget. Okay. Det er godt. Hvad med, altså, har du sådan noget mental coach, og har du sådan noget diætist på, og der, altså, nu vil jeg gerne høre lidt mere om den der proof-verden omkring dig, hvor du er nu. Mm. Fordi nu har vi snakket meget om rejsen fra starten, hvor du nu, og hvad sker der omkring dig nu. Det synes jeg er ret interessant. Ja. For det er en sportsgren, jeg ikke ved særlig meget om, og jeg bare være ærlig, i stedet for at sidde her og spille professionelt, hver gang du siger noget sådan, og bare for at spille klog. Det var, hvis der ikke er noget, jeg ved, så er jeg ikke noget imod at sige, jo, det ved jeg faktisk ikke noget om. Nej. Men det er fordi, sagt, jeg ved næsten altid alt om alt. Står du? Ja. Gang business. Nej, slap af. Hvad siger du? Jeg har faktisk haft både mental coach og haft diætist og sådan noget. Det har jeg ikke nu. Så man spørger, hvorfor har du ikke det? Og sådan det er måske også noget, jeg skal følge lidt med til dig også, for jeg tror, det er undervurderet, sådan, hvor meget. Og det var vi også lidt inde på før, sådan, hvor meget det psykiske egentlig spiller med og sådan noget. Og der er jeg også typen, jeg er meget følelse og rider på bølgen og sådan noget. Så tror jeg også, at man kan psyke sig selv i cykelløb. Altså, du kan både psyke dig ned under gulvbrædderne, men du kan også, hvis det fungerer oven i hovedet, og du er motiveret, og du er glad, så tror jeg også, at du nærmest kan psyke dig op over dit niveau. Altså, du ved, det er nærmest sådan, at du har ikke kræfterne, men dit hoved, det flytter dig. Så det synes jeg er ret interessant. 100%, men mental coaches har jeg nu interviewet rigtig mange store atleter, ikke? Og det er sådan, de siger alle sammen, at det kan tage dig det næste skridt. Mm. Det er sygt. Altså sådan... Det er helt vanvittigt. Mm, men det, altså, hvis du får en god en, ikke? Selvfølgelig. Jo, du kan også få en fuld dørt en. Fuld skralde mental coach, som ikke har styr på sig selv og prøver at fortælle andre, hvordan de skal gøre. Den er ikke så god. Dårlig version. Rigtig dårlig. Ja. Nej, jeg tror også, det ikke flytter meget at have en mental coach. Mm. Så det må jeg bare til at arbejde på. Men det har jeg ikke lige nu. Men jeg tror også, jeg har så stor... Altså også med hensyn til diætister og sådan noget, så tror jeg også, jeg har en rimelig stor basisviden om, sådan, og hvad der er godt for mig, og hvad har jeg brug for. Sådan, ja, 100%. Men jeg tænker også bare sådan lidt... Du ved, man forbrænder sikkert sygt meget. Helt sikkert. Altså når man cykler. Altså. Ja. Altså sådan lidt... Du kan jo i princippet godt spise lidt sådan der, du forbrænder der alligevel jo. Altså sådan. Og ikke altså, jeg vil ikke spise kage. Altså, du vil ikke spise bedst hver dag. Nej, så vil jeg være rundt. Så vil det trille ind på det studie. Men siger man jo ikke, altså sådan, du, det kalorier jo. Altså sådan, hvis du bare altså, fyre brænder flere af, end du... Altså, så... Jo, men så meget brænder jeg heller ikke. Altså, jeg træner jo ikke fuld smadret hver eneste dag. Man skal jo selvfølgelig også have nogle pauser ind imellem. Og det er jo også der, hvor man så bliver bedre. Det er der, hvor der er ro. Hvordan bliver man egentlig bedre i psyk? Altså, sådan, du, altså sådan, hvordan gør man det? Vi har jeg ved også... godt, at i dag lyder jeg rigtig dum og uintelligent. Det første afsnit, hvor jeg virkelig er sådan på bare bund, ikke? Men jeg blev nødt til at spørge det, fordi jeg helt tænker sikkert. 100%, der er nogle andre, som også ikke ved særlig meget. Nej, men man har jo tit sådan nogle træningsblokke, så kan man køre 3-dagsblokke, så du ved, du træner hårdt i 3 dage, og så har du så en hviledag, og så træner du 3 hårde dage, og så har du en hviledag. Sådan noget. Så fordi at ind imellem, så skal du restituere, det er også der, hvor du ligesom bygger muskel, fordi at under træning, så smadrer du din muskelfiber, du ødelægger en masse ting, og så reparerer du så. Restituerer du. Ja, restituerer. Men altså i fodbold for eksempel, der, altså cykling, det er jo ikke, for du glemmer at cykle, jo. Altså, sådan, du cykler, du ved godt, hvordan man cykler. Altså, i fodbold, hvor meget om fodbold, så træner du nogle forskellige ting, og du skal blive bedre til det her, eller bedre til det her. Hvad er det, du skal blive bedre til i cykling?
Om det er jo det, der er så mange ting af. Der er så mange ting, man kan blive bedre. Altså, der, du, når jeg træner alene derhjemme, så er det jo selvfølgelig primært sådan det fysiske og sådan noget. Men det der med at blive bedre til at kunne den taktiske, hvornår er det, jeg skal angribe. Og, så video for eksempel? Ja, videotræning. Så, ja, men du er learning by doing, så jeg bliver også nødt til at køre en masse løb, og man bliver også nødt til at fejle, og man bliver og det skal man jo også, og det er jo en kæmpe del i at være og prøve at blive succesfuld. Det er man skal bare acceptere, jeg kan ikke vinde hver gang, og jeg kan ikke vinde hver anden gang. Jeg bliver nødt til, men det er også det der gør en bedre, det er når man fejler, og så lærer, så går man hjem og tænker, hvad var det jeg gjorde galt der? Og så begår man forhåbentlig ikke den fejl en gang til. Så den proces, og lige så meget, men det tekniske, det lærer vi jo også ved at træne. Altså når vi kører ned af bjergsted og sådan noget, så prøver man jo også at forestille sig, at man kører cykelløb og tager svingene rigtigt. Hvad er du rigtig god til i cykling? Hvad kan du blive bedre til? Jamen, jeg synes, jeg kan blive bedre sådan over den brede palette. Jeg synes, jeg kan blive bedre til alt. Jeg synes, at jeg vil ikke sige, jeg kan ikke blive bedre til noget af det. Jeg selvfølgelig kan blive bedre til alle dele. Jeg synes, det er arrogant holdning at have, at man kan blive bedre. Selvfølgelig kan jeg blive bedre. Alle kan blive bedre. Men hvad er det, du arbejder på lige nu, for eksempel? Alt. Alt? Alle aspekter? Benhårdt. Ja. Vi vil også sådan stille og roligt, at jeg skal til at slutte. Og ja, der skal vi bare snakke lidt om, hvad der sker nu, og hvad der skal ske. Det er jo en underlig tid, corona times, og der har sgu jo være OL og VM og alt muligt. Og hvad laver du for tiden? Er det bare training? Lige nu er det off-season, så det er no training. Ej, det er jo altså ikke helt uden, men det er klart, at træning er ikke i fokus lige nu. For nogle gange, så har man også brug for den der, at man ligesom kommer og stiller cyklen væk. Og så for at kunne sounde det. Ja, for at få den sult efter. Ja. Jeg vil tilbage på den, og jeg vil smadre mig selv. Og smadre mig selv, for det er det, man skal, når man træner. Helt klart. Jamen, det er hygge med hygge, venner. Den gode danske hygge. Ja. Altså, hvad hygger man så omkring? Hvad laver vi? Enten så er det over et godt måltid mad, eller så er det sådan movie night, og så sidder man med popcorn og det hele. Det synes jeg er ret hyggeligt. Eller også bare en snak. Altså, så sidder man bare til et glas god vin, og så sidder man bare og snakker. Det synes jeg sgu da er noget af det mest hyggelige. Det er ægte Danish hygge. Det, ja, måske med... men så gør vi det rigtig hyggeligt. Så har vi tæpper, og så er det og rigtig... Og bål og sådan noget. Så er det next level, du. Altså, next level hygge. Hvad skal der så ske efter? Hvad er sådan fremtidsmæssigt? Jamen, træning. Og så skal vi jo vende tilbage. For lige nu er der jo, ja, som sagt, off-season. Så når der bare træning, og så kører jeg forhåbentlig løb, hvis at, alt er godt med corona. Så næste år, så starter vi slut februar. Så man kan sige, det er en ret lang periode, hvor der bare skal sådan trænes og gøres klar til næste sæson. Klar til sidste spørgsmål for i dag? Jeg ved det ikke helt. Ej, jeg er født klar. Kom med det. Hvornår er det sidst, du har gjort noget for første gang? Hvornår har jeg sidst gjort noget for første gang? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke tænkt over. Nej, hvad vil du gøre? Har du en drøm om noget, for eksempel sådan, at du kan det vil jeg rigtig gerne? Ja. Nogen vil jo gerne bestige et bjerg, du ved, eller et eller andet shit. Det gad jeg faktisk godt. Ja? Ja, det gad jeg. Man skal ikke give dig gode idéer. Nej, man kender du typen, ikke? Hvis man siger noget, så mener du det, og så tager du det. Det mener jeg da. De er på overveje Mount Everest eller Kilimanjaro eller sådan. Det kunne være for sindssygt. Ja. Det gad jeg godt. Hæftigt meget. Hæftigt meget. Så det er det. Det er det næste. Efter cykling. Ja. Måske er det det. Prøv at høre. Det har været en stor berigelse. Det har været rigtig dejligt. Når du har været helt oppe på toppen og fuld energisk og alle de her ting, så har det været noget af det bedste, jeg har været med til i et interview. Meget inspirerende og meget godt. Og når vi har grint, så har vi grint, fordi det er et fantastisk grin. Tak. Og fantastisk energi. Og det var ret sjovt, tror jeg, også bare for andre at se dig i så lang en periode af seriøsitet. Ja, det kan være, at folk ikke har set det så meget før. Men det kan jeg. Det kan du, ja. Præcis, men det er også det, jeg tænker, der er meget dejligt ved sådan et interview. Ja, jeg synes, det har været cool. Vi har nået om nogle gode snakke. Ja, det synes jeg også. Og jeg vil bare sige tak for, at du gad give dig tid til at komme.
Og jeg er blevet meget klogere på mange ting. Sådan, jeg er i hvert fald blevet mere hype på, på cykling. Især kvindecykling. Ja, du skal se og se noget kvindecykling. Ja. Ja. Det er spændende. Og så må jeg også lige prøve at hoppe op på en cykel nogle gange. Lige at komme ud. Ja, pyt det. Hvis du ikke gider, det er hyggeligt nok, du. Nå, det er hyggeligt. Der er bare, nogle gange er det bedre til at cykle nogle gange. Ja. Nogle gange er det også bedre til toget. Altså sådan, det kommer an på, hvad du skal, du ved. Det er ikke altid bilen, der rykker. Nej, det er rigtigt. Så, og ja, og til alle lytterne. Jeg kommer altid til at sige seerne, fordi det var vant til at lave på video. Ja. Og jeg håber, I synes, den var sindssygt, den her interview. Og husk at arbejde hårdt, og husk at give den gas, og husk at holde ud i den her underlige tid, vi er i. Fordi at håb er det vigtigste, vi har. Og til allersidst, Sille. Ja. Vi er jo blevet venner nu, tænker jeg. Det er vi. Ja. Følger du mig så på Instagram, eller hvad? Det gør jeg. Jeg spiller bare dumt, at tale sammen. Er det rigtigt? Skal man... Sådan rigtig offensivt. Nej, men... det er fordi, den der verden, den er falsk. Hvor ja, der er nogle venner, jeg har rigtig gode venner med. Jeg gider ikke følge dem på Instagram, fordi de smider bare ting op, der er kedelige. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja. Men vi er stadig rigtig gode venner. Vi er gode venner. Men sådan, du ved, jeg ser deres barn, du ved, jeg behøver ikke se det hele tiden. Du ved. Jamen, det er rigtigt, mener? Det er rigtigt nok. Altså, sorry, men det er bare ægte snak. Altså, sådan, du ved. Men du har en sang med til allersidst her. Det har jeg. Mm-hmm. Det er en, der ligesom prepper mig op. Det er en, der... Jamen, det du ved... Det er din Meek Mill. Uff, ja. Når jeg skal i kamp... Og hvad er det for en? Det er Eye of the Tiger, selvfølgelig. The Eye of the Tiger. Dun, dun, dun. Fyr den af. Ja. Tak for i dag, dog.